Hej YouTube. I dag så skal jeg spille Akina Downhill på Slippery Drift Racing. Og det her, det er mappet, der er helt klart sværest. Jeg er ret god til spil. Ja, lidt til. Det er hørt det her spil. Nogle gange er jeg modstander om det. Skubber en. Så bare det skal spåne. Hvis jeg vil spille det her spil, så er det på Y8, det kan Slippery Drift. Så er jeg sammen med mange år. Det er godt gøre. 100%. Det var et cheeky shortcut. Nej, det virkede ikke rigtigt. Godt, du kan køre på dig så. Man har et andet cheeky shortcut her. Nej, please. Det skal ikke ende sådan her. Please. Take. Recover. Eller out. Jeg kan stadig nå det. Jeg vil nå det. Jeg når det her, chat. Køb den her. Det er muligt. Det er helt klart muligt. Jeg var sådan herfra at vinde det hele. Det bliver et lost den her gang. Næste video, så vender jeg tilbage og smadrer konkurrencen. Og det er mit løfte. Sådan er så stærkt.